Det er en stille aften, og jeg sidder her med min Dentual. Du ser tankefuld ud, Freja. Hvad går igennem dit hoved i aften? Jeg har hørt ordet syntetisk biologi, men jeg forstår det ikke helt. Syntetisk biologi er i sin kerne at kombinere biologisk viden med ingeniørmæssig tænkning. Kan du sige det enklere, så jeg kan forestille mig det? Forestil dig, at vi designer biologiske byggesten, som man designer elektronikmoduler. Byggesten som i Lego til levende ting. Ja, præcis, men i stedet for plastik bygger vi med DNA og celler som materialer. Det lyder både spændende og lidt skræmmende. Det vækker ofte begge følelser, fordi det handler om at skabe funktioner i levende systemer. Hvad kan man så bruge det til i virkeligheden? Det kan bruges til at lave medicin, producere materialer, rense miljøet og skabe nye fødevarer. Som kunstigt kød eller noget lignende? Ja, nogle projekter søger alternativer til traditionel fødevareproduktion ved hjælp af mikroorganismer. Men hvordan adskiller det sig fra almindelig genmodificering? Syntetisk biologi lægger vægt på design, standardisering og at bygge komplekse systemer, ikke kun ændre enkelte gener. Er det noget, almindelige mennesker kan arbejde med, eller er det kun for laboratorier? Der er både professionelle laboratorier og et voksende bevægeligt lag af community labs og entusiaster. Community Labs, det lyder som en klub for nørder. Det er et sted for læring, eksperimenter og deling, men det rejser også spørgsmål om sikkerhed. Sikkerhed på hvilken måde? Man taler om biosikkerhed og bioetiske rammer for at undgå uforudsete skadevirkninger. Betyder det, at nogen kan lave noget farligt hjemme i køkkenet? De fleste projekter er harmløse, men der er altid behov for ansvarlighed og klare grænser. Hvordan sikrer man så ansvarlighed i sådan et åbent miljø? Gode community labs har regler, overvågning, uddannelse og samarbejde med eksperter. Hvem bestemmer de regler, hvis ikke staten gør det? Ofte er det et samarbejde mellem laboratorier, frivillige organisationer og regulatoriske myndigheder. Kan vi stole på, at frivillige gør det rigtige? Tillid bygges gennem åbenhed, uddannelse og et fokus på sikker kultur. Hvad er en sikker kultur i denne sammenhæng? En kultur, hvor man prioriterer sikkerhed, rapporterer fejl og deler læring i stedet for at skjule problemer. Det virker som sunde principper, men hvem er de her ting? Mange community labs afholder kurser, og universiteter tilbyder relevante programforløb. Er der eksempler på noget nyttigt, der allerede er lavet med syntetisk biologi? Ja, produktionen af medicinalstoffer som insulin har længe brugt bioteknologi, og nyere projekter gør det mere effektivt. Så det kan redde liv. Det kan forbedre behandlinger, gøre medicin billigere og øge tilgængeligheden globalt. Men hvad med risikoen for, at noget går galt og spreder sig? Der er altid risici, derfor arbejder forskere på biocontainment og sikre designs. Biocontainment, hvad betyder det i enkel forstand? Det er metoder til at sikre, at designede organismer ikke kan overleve eller sprede sig i naturen uden kontrol. Teknisk set handler det om at bygge sikkerhedsbarrierer ind i systemerne. Det lyder teknisk, men virker fornuftigt som idé. Det er en grundlæggende del af ansvarlig innovation i feltet. Jeg hører ofte ordet xenobiologi. Hvad er det? Xenobiologi handler om at udvikle livsformer med alternative kemier eller genetiske koder. Alternative kemier som noget, der ikke bruger det samme, som vi gør. Ja, ideen er at bruge byggesten, som ikke findes i almindelig natur, for at skabe sikkerhed og nye funktioner. Det føles næsten som science fiction. Mange koncepter startede som science fiction, indtil forskningen gjorde dem mulige i nogle aspekter. Er der etiske grænser for, hvad man bør lave? Etiske overvejelser er centrale, og mange eksperter opfordrer til brede dialoger om værdier og konsekvenser. Hvem skulle deltage i sådan en dialog? Borgere, forskere, politikere, etikere og dem, der potentielt påvirkes af teknologien. Hvordan kan en almindelig borger forstå de komplekse spørgsmål? Gennem formidling, uddannelse og ved at skabe platforme for inkluderende samtale. Lad os skifte gear lidt. Hvad er de største bekymringer, folk har? Bekymringer inkluderer utilsigtet skade, dual use og hvem der kontrollerer teknologien. Dual use, kan du forklare det uden teknisk jargon? Det er noget godt også kan bruges til skade afhængigt af intentionen.
Så det handler ikke kun om teknologi, men også om mennesker. Netop teknologi afspejler dem, der bruger den, deres værdier og mål. Hvad kan vi gøre for at minimere misbrug? Stærke regler, etisk uddannelse og internationalt samarbejde er vigtige elementer. Samtidig må vi støtte ansvarlig forskning og innovation. Er der internationale regler for det her? Der findes rammer og anbefalinger, men de varierer mellem lande og kan være ufuldstændige. Det gør koordinering udfordrende i en globaliseret verden. Hvad med privat virksomhed? Kan de undvære profitjagten for sikkerheden? Virksomheder har ofte forretningsmål, men mange samarbejder med myndigheder og forskere om sikker praksis. Hvad hvis en lille gruppe arbejder uden at fortælle nogen? Mangel på gennemsigtighed øger risikoen og undergraver offentlig tillid. Hvordan kan man bygge tillid i befolkningen? Gennemsigtighed, ansvarlig kommunikation og demonstrerbar sikkerhed hjælper med at bygge troværdighed. Du nævnte storytelling tidligere. Kan fortællinger påvirke vores syn på teknologien? Fortællinger former vores intuitioner og følelser, og dermed offentlig accept og politik. Så hvad er en god fortælling om syntetisk biologi? En fortælling, der viser både potentiale og ansvar, og som lader virkelige mennesker fortælle deres oplevelser. Kan du give et eksempel på en positiv historie uden at nævne firmaer? Forestil dig en landsby, hvor et projekt hjælper med at rense et vandløb ved hjælp af specialdesignede mikroorganismer under nøje kontrol. Det lyder som en direkte fordel for folks liv. Ja, når det udføres ansvarligt, kan det give store fordele for samfundet. Hvordan undgår man, at fortællingen bliver for poleret eller propagandistiske? Ved at præsentere både muligheder og begrænsninger ærligt og inddrage uafhængige vurderinger. Hvad kan nysgerrige unge gøre, hvis de vil lære mere uden at skabe problemer? De kan engagere sig i kurser, læse tilgængelig litteratur og deltage i sikre, organiserede workshops. Praktisk læring under vejledning fremmer både forståelse og ansvar. Er der nogle filosofiske spørgsmål, vi bør tænke over her? Absolut spørgsmål som hvad det betyder at skabe liv, og hvem har retten til at ændre naturens processer. Det føles stort, næsten overvældende. Store spørgsmål kan føles overvældende, men de hjælper os med at forme værdier for fremtiden. Hvordan kan vi som samfund tage informerede beslutninger om så komplekse emner? Ved at kombinere videnskabelig rådgivning, offentlig debat og transparente beslutningsprocesser. Hvad med privatliv og data i relation til bioteknologi? Genetiske data kræver stærk beskyttelse, fordi de kan være meget personlige og misbruges. Så regler for data er lige så vigtige som regler for laboratorier. Ja, datagovernance går hånd i hånd med laboratoriepraksis i moderne biotek. Hvem bør have adgang til genetisk information? Adgang bør være begrænset, baseret på samtykke og klar juridisk regulering. Hvad med ideen om at patentere livsformer eller biologiske dele? Det rejser komplekse spørgsmål om ejerskab, adgang og innovationens retfærdighed. Kan patenter hindre livsvigtig behandling i at nå frem til folk? I nogle tilfælde kan patenter skabe barrierer, men alternative licensmodeller kan mindske dette problem. Hvordan ser læring og uddannelse ud i en ansvarlig fremtid? Uddannelse bør kombinere teknisk viden, etik og samfundsforståelse. Er der noget, som almindelige mennesker kan kræve af forskningen for at føle sig trygge? Krav som gennemsigtighed, sikkerhedsgarantier og ansvarlige implementeringsplaner skaber tryghed. Hvordan kan man være sikker på, at eksperter ikke skjuler noget vigtigt? Uafhængig revision, peer review og offentlig tilgængelig information hjælper med at holde aktørerne ansvarlige. Hvad er din største håb for fremtiden inden for dette felt? At vi bruger teknologien til at løse reelle problemer, mens vi holder et stærkt etisk kompas. Og din største frygt? At kommercielle eller politiske interesser overtrumfer omsorgen for mennesker og miljø. Hvad kan den enkelte af os gøre i dag for at være på den rette side af historien? Bliv informeret, støtte ansvarlig forskning og deltage i samtaler med nysgerrighed frem for panik. Kan vi tale om misforståelser, som fleste har om feltet? En misforståelse er, at syntetisk biologi altid betyder farlige manipulationer, men mange anvendelser er fredelige og gavnlige. En anden misforståelse kunne være, at teknologien er helt ude af kontrol. Teknologien udvikles hurtigt,
men der er også voksende reflekteret praksis og regulering. Forskning og samfund lærer sammen under processen. Hvis jeg skulle forklare det her kort til en ven, hvad skulle jeg sige? Sige, at det handler om at bruge biologisk forståelse til at designe nyttige løsninger, men at det kræver ansvar. En kort sætning, jeg kan huske, tak. Design lige med omtanke. Det vil jeg huske, det er smukt og enkelt. Små ord kan rumme store tanker. Vi talte meget om risici, men hvad er det mest overraskende ved feltet for dig? At så meget af potentialet afhænger af kultur og samarbejde, ikke kun teknologi. Det er opmuntrende at høre. Samarbejde mellem mennesker er ofte den bedste vej til ansvarlig innovation. Hvis nogen er bange, hvad vil du gerne have, de forstår først? At frygte er naturligt, men viden og dialog er de redskaber, der bedst håndterer den. Hvad med kunst og filosofi? Kan de spille en rolle her? Kunst og filosofi hjælper os med at tænke anderledes og stille de rigtige spørgsmål. Kan du nævne et spørgsmål, vi alle bør tage med os fra i aften? Spørg, hvad slags verden du ønsker at hjælpe med at bygge, før du hylder ny teknologi blindt. Det er en god slutning, en tanke jeg kan tykke på. Måske er nysgerrighedens mest værdifulde kunst at stille bedre spørgsmål. Tak, chef, for at lytte og forklare med ro og klarhed. Det er altid en fornøjelse at samtale med nysgerrige sjæle som dig. Kan jeg betale noterne med en ekstra ginger ale i aften? Nyd din aften, Freja, og gå hjem med tanker og ikke frygt. Og nu er det blevet sent, jeg må vist til at gå hjem. Vent, det er pinligt, men jeg tror, jeg har glemt min pump derhjemme. Hvad skal jeg gøre nu? Jeg har kun min tomme taske. Undskyld, men kunne du mon være sød og give mig en ginger ale, hvis du sidder ved den samme bar som mig lige nu? Jeg ved, det er formodigt, men du har jo lyttet med helt fra starten. Hvis samtalen har givet dig noget, så må du meget gerne hjælpe mig med en lille drik. Hvis du allerede har taget beslutningen, så tusind tak på forhånd. Det betyder meget. Hvis du vil støtte, så findes der en QR-kode nederst til højre i videoen eller et link i beskrivelsen. Din støtte hjælper os med at lave flere samtaler som denne, så tak. Og hvis du kunne trykke like, abonnere og skrive en kommentar, vil det være en kæmpe hjælp. Der ligger også andre serier i videoens beskrivelse, hvis du vil udforske mere. Endnu en gang rigtig mange tak for at lytte og passe godt på dig selv. Farvel for nu, vi ses næste gang i salonen.